Ved I hvad, så tror jeg lige, vi tager en lille hurtig bukkerunde for deltagerne. Selina, scenen er din. Kom ud og bukke. Giv det kæmpe op. Mine damer og herrer, Hellsky. Babette. Miss Showtime. Megan Moore. Og Stella Starlight. Det er fantastisk. Hvordan ser det ud med dommerstanden? Har I fundet et resultat? Sonja, har det været svært? Det har været rigtig, rigtig svært, fordi de har satme gjort det fantastisk i aften. Eller det er virkelig fantastisk. Men der er jo nogen, der skal have priser. Ja. Og vi starter med designprisen, som jo er en check på 5.000 kroner. Ja, det skulle du. Og selvfølgelig maleriet derovre af Karin Fynbo Sigurdsson. Og statuetten af Anders Vesterholm. Designprisen i år går til Megan Moore! Vi har givet dig prisen, fordi vi snakkede om, altså fordi man kan sagtens lave store kostymer, men jeg har aldrig set sådan en lille trus på en vis. Giv en hånd, alle sammen! Så skal vi med tredjepladsen. Så snakker hun med igen. tredjepladsen følger et tjek på, jeg havde nær sagt 200, men det er 2.000. Vi er der blevet alt for gavmilde. Og produkter fra Rico Palazzi. Og tredjepladsen går til Miss Vanessa.
Og der kan jeg jo kun sige, altså, hvis jeg så sådan ud, da jeg startede tilbage i 93. David girl, hun gjorde det. Giv det en hånd. Så folkens, så er det nattens dronningens anden plads. Sonja, vil du løfte sløret for? Jeg prøver. The winner, the second winner. Jeg er nødt til at sige det. Det har sagt med at være svært i år, fordi hvor er I dygtige. Fordi når vi tænker tilbage på 93, hvor Connie og Polly og Sonja og alle de andre, der stod i gamle transekjoler og hvide parykker og sang for måske 150 publikummer nede i salen. Ja, tak skal du have. Så synes jeg virkelig, niveauet er blevet højt. Og jeg skal fortsætte. Det var undskyld. Men hvad er det ført til? Anden plads. Mæk. Det er godt. Alle følelser er svære. Det vil jeg bare lige sige. Jeg elsker egentlig, det skal I bare vide. Andenpladsen går til Miss Megan Moore. Blomster og goodiebags fra Ring Ballage. Tusind tak. Det har virkelig været fedt. Jeg vil faktisk rigtig gerne takke min mor, som har hjulpet rigtig meget til med kostymerne. Så vil jeg bare gerne sige, at det er utroligt fedt. Første år jeg er med. Jeg har ikke så meget erfaring som alle de utroligt dygtige andre, men det er vildt, at jeg kan vinde 2 priser, og tusind tak til de fantastiske dommer, fordi du kunne lide mit show. Tak! Så skal vi til det. Nu skal vi have kåret vinderen af Nattens Dronning 2011. Så... Og med den følger der jo selvfølgelig, må vi lige sige igen, kronen, som Polly er ved at få ned derover, og en check på 10.000 kroner. Og selvfølgelig også et bånd til at tage over skulderen. Så Sonja. Og det har været hårdt. Rigtig hårdt. Meget. Ikke så hårdt. Er det ikke? Nej, vi har, altså, kender det, hvor bare snakker om, det er jo showet, der tæller os noget. Det tænker jeg bare, nu trækker Sonja tiden ud igen, som det plejer at gøre. Men det handler jo om at underholde jer. Det handler jo om, at I ligesom sidder dernede og tænker, der kørte der lige lidt under kjolen på mig, eller den der snævre buks, jeg har på. Og der er vi nødt til at sige, den eneste, der kan stå her i aften, det er nummer 1, Miss Babette!
traditionen tro går nu alle sammen ud i baren, hvor I kan få lov til at hilse på alle deltagerne og alle de andre, der har været på scenen i aften. Tusind tak for i år. Vi ses i baren. Og skal vi feste. Og vi elsker jer. Vi elsker jer. Vi elsker jer rigtig meget. Vi har det godt. Vi må gå fest, og vi elsker jer. Farvel.